Hej folkens. Velkommen tilbage til Fit Beast med Robin Geier. Og lige nu, ikke, der hvis vi lige tager og laver et hvis vi lige har et ur her, så kan jeg se det er nat. Så ja, det er nat lige nu. Snork. Ja, så nu arbejder ingen jo, fordi at jamen vi har jo en masse dovne bier, og de arbejder jo overhovedet ikke. De arbejder Hvad fanden, de arbejder? Ja, okay, ja. Det var en totalt dårlig intro, ikke? Men ved du hvad, jeg har lavet lidt flere Glacial Bees imens, fordi jeg regnede med, at det ikke var så interesseret i at se mig sidde og prøve at få flere Glacial Bees. Og jeg fandt nemlig ud af, at der er faktisk en bi, der er meget bedre, og det er Rocky Princess. Dem har jeg så mange af, og de er faktisk rigtig, rigtig gode til at danne dem her ud af. Og jeg fandt ud af en rigtig nice egenskab ved Rocky Princesses. Jamen det er, de har Nocturnal. Så jeg har brugt måske, jeg ved ikke hvor lang tid, det tog en del tid, men jeg har brugt ret lang tid på at lave helt 100% diurnal og nocturnal bier. Det vil sige, at de her bier her kan både arbejde om dagen og om natten. Så når jeg kan se, at den har dem på både den inaktive og aktive, så de er 100% nocturnal, de her bier her. Hvilket vil sige, at når det bliver nat, jamen, så arbejder de stadigvæk. Så de lader sig ikke vente af, at det er lidt nat. Hvilket er virkelig nice, så jeg har lavet rimelig mange af dem, og jeg mangler faktisk lige at lave de sidste af dem. Men det dejlige er, at jeg har sat skilt op her, så kan vi se, det her det er en af de dovne bier. Og den vil jeg rigtig gerne lige få speedet op og få lavet om til en... jeg vil gerne have sådan, så alle mine bier, dem her, de nocturnals, arbejder de jo døgnet rundt. Så vi tager lige alle de her... dårlige gener der, dem der bare sådan dovne skiderikker. Og så erstatter vi dem med nogle af de her lidt bedre. Se der, den er glacial, og det kan se. Det gode er, jeg har nu en masse, der laver pure nocturnal. Alle de der rocky der, dem er vi ravne ligeglade med, fordi dem skal vi ikke bruge. Men så lige om lidt spurgt, de her to... Nå, de dør så ikke, fordi det er jo nat. Ja. Så bliver vi nødt til at gøre det dag. Men det der så er, at vi egentlig bare skal lade dem... vi skal bare lige lade dem dø og det. Og så burde de gerne... Sådan af sig selv... Få... blive ordnet. Jeg har ordnet de der over faktisk rimelig nemt. Du kan se herovre, der har vi nogle af alle dem, jeg har brugt for at komme hen til Nocturnal. Og det er bare nogle af dem, der er til overs. Der jeg har brugt rigtig mange for at komme hertil. Til gengæld er det rigtig nice, men nu har jeg... simpelthen den her, den er... De her, de er alle sammen... pure, og de har samme gener, så jeg kan bare nuppe dem oven i hinanden. Så en af det, jeg har gjort, er bare at erstatte den eksisterende biart, jeg havde. Se, den er slet ikke nocturnal, den her. Så nu erstatter vi den med lidt af dem. Så. Jeg ved ikke lige med den her. Nej, det er også... lige præcis de der Glacier Beast, den gider jeg ikke gemme, så dem smider vi bare ud i skralderen her, jeg har lavet. Den skal man passe på med, by the way, fordi når du lægger en ting i en skraldespand, så er de væk. Og den er ligeglad. Godt, nu har vi en Glacial Bee. Lad os se, om det er blevet til... Den har Yes Yes, og den er Glacial. Så nu har vi lige fået sådan en ekstra permanent Glacial, som der er, hvad hedder, Nocturnal. Og den er en... Er den en... ja, den er også pretty much imperfect. Så der har vi endnu et sæt friske bier. Du kan se, det er derfor, jeg lige gør det nu, fordi nu sådan et hey, så kan I lige få lov til at se, hvordan det er, man gør sådan basic, og se, hvor nemt det egentlig er at lave det her, fordi når vi først har en, som der bare er når vi bare har en queen og en drone, der er perfekt, jamen, så er det rigtig nemt bare at smide drones, bare at blive ved med at smide perfekte drones ind til queen, indtil vi får en clean bee, eller en clean queen. Godt, skal se. Den der, den skal smides, den skal ned i kisten. Det skal den også. Det skal den også. Og det skal den også. Okay, så smider vi den sammen egentlig clean. Jeg gemmer mig egentlig bare her for bare at have dem, men det er ikke fordi jeg har brug for dem som rigtigt. Ja, det er de der... Nogle andre drones, jeg ved ikke rigtig, om vi har nogle lignende der, men... Lad os bare lægge dem der i.
Vi kan se, det går dejligt hurtigt, når vi har lidt Oblivion frames at få lavet dem om. Vi kan se, der er en yes yes. Og en yes yes. Den her var den, der var yes yes yes. Men hvis vi lægger de to sammen nu, så burde vi få clean nocturnal beater igen. Og det håber jeg også, den der snart er. Så jeg kan se, hvor nemt det er. Når du først har fået skaffet en, så er det så nemt at lige for os at mutere det ind i resten af bierne. Så kan vi faktisk godt begynde at lave det på den her over os. Og grunden til, at jeg slukker det, fordi jeg vil ikke have, at det automatisk bliver breedet. Jeg vil gerne selv sørge for det manuelt. Godt, skal vi se. Når lige snart den dør, så tjekker vi lige, om den har fået... om den er selv er det. Det er den. Den spørger er det. Yep. Jamen, så blander vi den bare sammen med dem. Og så fjerner vi frame, fordi nu er den også fået det gode gen. Så det er lidt interessant ved bee breeding, at du faktisk kan gøre det her med at sådan sidde og finde ud af, hey, den er, den har et nice gen. Lad os prøve at se, om vi kan gøre sådan, så vi får kun bier med det. Var det ikke den her, der var der var clean? Nej, det er den ikke. Har jeg flere clean lige nu? Den er. Så starter vi en frame, sådan en Oblivion frame. Så skal vi lige se her, den er blevet en... Den har no-no. Og de der, de var også... Ja, de er yes-yes. Ja, se, det er det der problem. Nu bliver den automatisk breedet. Det vil jeg ikke have. Okay, så skal vi bare lige have fat i en... Det var en clean. Så skal der i. Men jeg kan se, nu har vi allerede næsten et helt sæt af clean nocturnals. Der er vi 10 af dem. Så det vil sige, at de arbejder 24-7. Og det med, hey, det er jo mega nice, at vi har det. Og hvis vi sætter 2 Oblivion frames i, går det så hurtigere? Og hvis du ikke ved, hvad en Oblivion frame gør, den gør bare, at bierne dør. Næsten instant. Okay, det er den clean. Jeg kan godt vide, hvis jeg sætter alle i, om det så går hurtigere. Det kunne være ret nice, hvis det gjorde. Den har yes, og den har yes. Det er sådan nogle halvblodes nogen, dem der. Sådan. Derfor jeg gemmer dem herovre. Der gemmer jeg alle dem her, som der er sådan halvblod, som dem der ikke er helt 100%. Vi ser, har vi ikke en? Jo, der har vi en. Vi har faktisk mange. Så skal vi se her, om de er blevet, om de også har fået genet nu. Det er yes, yes. Og yes, yes. Så de kan bare få en frame nu, de er færdige. Prøv at sætte 2-3 frames i. Men lige om lidt, så er alle vores spier nocturnal, og det er jo mega nice. Så bliver du slet ikke tænkt på, det er nat, så kører de stadig, eller så arbejder de stadigvæk. Det eneste, de så godt lige kunne bruge, det var at have egenskaben, der hedder flyer, og flyer gør, at de også arbejder, når det regner og sådan noget. Men jeg synes ikke, vi har oplevet regn særligt tit i Minecraft her for tiden. Yes, yes, den er også blevet det. Så, nu er alle bierne nocturnal. Jeg sagde jo det ikke ville tage så lang tid, derfor jeg laver det nu. Ellers vil jeg normalt ikke sidde og, og lave det her, imens, at, mens jeg optager det. Men nu er det så også bare lidt. Hey, prøv at se, hvor hurtigt det gik. Det har taget like 10 minutter, og nu har vi lige lavet alle resten af bierne om til nocturnal bier. Som der er super dejligt effektive. Jeg ved, at de arbejder 24-7. Så ja, nu er der bare en anden ting. Det er, har I bemærket, hvor lidt liquid force jeg har? Og jeg har ikke flere force logs. Og hvad fuck sker der for det? Oh. Yep. Lad os bare sige, jeg har ikke mere strøm herover. Så vi skal have lagt et kabel, der kan trække strøm.
Fordi det her sted herover er jeg også løbet tør for Liquid Force, fordi at jeg ikke har... jeg har ikke lagt noget i det længe, så... Så jeg tror, at vi fjerner en gammel strømforsyning og får lagt kabler imellem. Problemet er bare nu, at jeg har ikke nok Redstone Energy Conduit til det, tror jeg. Jeg er ikke sikker på, at jeg har dem. Det er noget, der siger mig, jeg ikke har. Fordi der er alligevel et langt stykke, det her, det skal. Oh. Ting, du ikke har lyst til at høre. Oh. Ting, du ikke har lyst til at høre, når du er ved tandlægen. Oh, det må du undskylde. Oh, jeg kan lige til at tage for meget ud. Jeg håber, du godt kan lide det. Ting, du ikke har lyst til at høre tandlægen. Var det den højre eller venstre tand? Du havde, eller var det nu ikke den højre tand, du havde ondt i? Sådan lige efter, at jeg brugte den venstre. Så. Jeg håber, jeg har nok det der energy conduit. Jeg tror det ikke. Så var vi bare nødt til at låne lidt af det der, jeg har sat, som jeg ikke har brugt helt endnu. Eller jeg kunne selvfølgelig også bare flytte den der... magma... Dems der og Liquid Transposeren. Det kunne faktisk være en bedre idé. Sikke, det tager lang tid at grave igennem det her. Bare fordi jeg ikke har en enkelt skovl. For jeg har ikke lyst til at bruge den der store skovl. For så får jeg bare sådan... mega meget ud af det. Det har jeg ikke brug for. Yep, der er ikke nok der. Nå, så går vi lige... Jeg burde også bare fjerne det her sted her nu. At fjerne det der hul der. Det ser ret så grimt ud. Vi sørger bare lige for, at der er et hul tilbage her. Så kan jeg altid gå ned i det igen. Så det er jo ikke sådan, at jeg ikke ved, hvor det er henne. Det er jo sådan lidt obvious, hvor det er, ikke? Godt, lad os gå den op. Kan jeg ikke tage den ud med en Omni-Range? Ja, bop. Og de her er aldrig ikke brug for længere, så snupper vi lige nogle kabel her. Det kan jeg ikke helt snuppe dem. De går faktisk hen til noget. Eller jeg ved faktisk ikke engang, hvad de går til dem der. Det er det værste af det. Så det er så forvirrende, som de kabler de er i en anden base. Okay, så vi lægger vores... to ting her. Så vi lægger vores Liquid Transposer og vores Magmatic. Eller vores Magma Crucible. Så tager vi 32 Energy Conduit, tror jeg. Det er i hvert fald det, som det kræver. Nå, okay, den ligger derovre i siden. Tænk lige, hvor de blev af. Sådan lidt, hæ? Det var da mærkeligt, at de bare forsvandt. Godt. Hvad kommer der i den gule? Seriøst, hvad er den gule til? Der er gul stik, men der er ikke rigtig noget sådan gult her. Udover den der, men... drejer du alligevel med, den er ligeglad med? Nej, ikke. Nå, det kan være gul af begge dele. Nej. Underligt. Nå, så har vi lige om lidt nok, så kan vi få sat strøm til den anden side igen. Ej, hvor har jeg lidt redstone egentlig. Det er helt utroligt, hvor lidt jeg har efterhånden. Begynder at løbe tør. Det er ikke lige det, man regner med at løbe tør med, men problemet er bare, at jeg bruger det til krom og sådan noget, så... der forsvinder jo alligevel en del af det.
Så. Og der er faktisk en ting, jeg også lige skal vise lige om lidt her. Jeg faktisk ikke var helt opmærksom på, at man kunne lave. Jeg fandt faktisk ud af det på grund af min FreeDB-server. Der var der nogen, der havde lavet en maskine, der gjorde det. Og det er bare, man bare ser den og bare tænker, ej, det er løgn. Det mener jeg bare ikke, at man kan det være, vel? Find ud af lige om lidt, hvad det er, jeg mener. Måske så er det i hvert fald et svar måske på problemerne med det her Force Trees. Men i hele tiden, nu burde de i hvert fald komme væltende ind. Ja, det gør de skam. De har slet ikke nok vand. Den kan ikke pumpe vandet hurtigt nok. Okay, jamen det er godt. Så virker det igen. Fordi det var lidt vigtigt, at det gjorde. Men nu kommer jeg i tanke om ting nemlig. Lad os prøve at se. Hvis vi tager nogle force saplings. I kan nok godt regne ud, hvor det er, jeg vil hen med det her, ikke? Jeg vil lige se, om det her det virker. Hvilket jeg tror det gør, for jeg så nemlig en på min FreeDB-server, der faktisk gjorde noget af den stil her. Og det er bare sådan et tidspunkt, hvor man bare tænker, ej, det mener du bare ikke, det har jeg bare ikke tænkt på det der. At man kunne gøre det. 16 kun? Nå. Prøv at se nu. Jeg ved ikke, om det bliver, om den laver træerne. Eller om den ikke kan finde ud af det. Hmm. Lad os bare prøve bone meal i. Det ser ikke ud til at virke. Må se der, alle bierne arbejder. Åh, oh, yeah, 24-7. Shards in the business. Det minder mig også en anden ting, jeg har lavet, imens jeg ikke optog, og det var, at jeg arbejdede på min, på de her træer herovre, fordi at de giver jo, hvad det hedder, cherries. Vi kan se, der er nogen, der er moden efterhånden her, til at kunne blive plukket. Og grunden til, at vi arbejder med cherries, jamen, det er fordi, at så kan vi få en masse dejlige, de her, altså så kan vi få en masse seed oil ud af det, og det giver rigtig godt. Vi kan se, at de er i gang med at blive lidt modne, dem der. Når de er helt røde, så er de klar til at blive plukket. Men jeg venter lidt til, at de, jeg tror, jeg venter til, at de næsten er blevet, hvad kan man sige, helt færdige, så jeg bare kan smadre hele træet på en gang og bare samle det hele. Så bare plant træet igen. Fordi vokser jo ikke tilbage igen. Altså du får dem jo ikke igen. Når du først har. Hvad det hedder. Når du først har. Har fjernet det. Så kommer bladet jo ikke tilbage. Godt, vi lige lidt mere bone meal. Sådan der. Men så burde der i hvert fald være mere liquid force nu, fordi nu er der i hvert fald mange af de der træer der bliver smadret. Næh, det ser ikke ud til at virke det her. Ej, hvor ærgerligt, jeg ellers lige håbet på, at det ville virke, men det ser ikke ud til, at den kan. Der sker slet ikke noget. Okay, så det er fordi, at den der planter, den laver landet om til tiled land. Nå, det. Altså, det giver vel mening, at det ødelægger det. Virker det så? Nej, den kan ikke finde ud af det. Så må den gå tilbage til det, den lavede før. Det virker desværre ikke.
Til gengæld virker det andet. Det virker rimelig godt. Sådan der, kan du få det der Dusty Fertilizer. Ja, det virker i hvert fald. Ellers så kan man altid, kan jeg også altid bare plante nogle forest trees og bare lige give dem en omgang. Give dem en omgang af, hvordan det hedder, af bone meal, for det så det ud til at være rigtig glad for. Så ud til at jeg faktisk fik større træ, end jeg fik i det andet. Lad os lige prøve her. Hvis jeg tager bone meal. Wak. Jeg håber lidt, det her det virker, fordi det virker nemlig i Tekket, kan I huske det? At man kunne gøre sådan her, og så kunne jeg bare tage den her på den midterste. Ja, så fik jeg alle sammen på en gang. Åh, det gav da en del, men altså, det tager lidt tid. Det er ikke den mest fantastiske måde at gøre det på. Åh, oh, fuck, jeg skal lige have lagt den der upgrade tilbage i den. Sådan der. Ja, nu er den også i gang med at få erstattet det hele igen, så den har i hvert fald virket på fuld knald. Burde det så teknisk set ikke bare også bare kunne gøre sådan her? Virkelig bare lave en masse af dem. Sådan her. Hey, det virker meget fint. Så bare lige. Det er lavet, der ikke findes en større variant af forest trees. Det kunne være mega nice, hvis der var sådan en, der var... hvor der ligger fire ved siden af hinanden, sådan her, så bliver det en gigantisk forest tree. Fordi så var der jo bare... Nej, jeg sad lige og håbede på det. Findes der ikke en ting, der automatisk kan deploye noget? Altså en eller anden, der automatisk kan bruge en item? Der findes noget, der hedder en deployer eller et eller andet, men den findes ikke i den her version. En auto et eller andet. Er der ikke en eller anden, der automatisk bruger en item? Findes det ikke? Item et eller andet. Hvad kan det hedde? Nej. Jeg ved ikke rigtigt, hvad man vil kalde den. En sådan ting. Bare en ting, som automatisk bliver ved med at bruge mine items. Bare sådan, at jeg lægger nogle ting i, for eksempel bone meal, og så bruger den bare bone mealen for mig. Det vil jo gøre, at jeg bare kunne sætte en masse forest trees, så var bare bone meal over det hele. Så det kunne jo være rigtig godt, men det, jeg ved ikke rigtigt, det, om det er så nemt at få fat i. Vi skal lige skifte de her tropical bees ud igen. Sådan der. Vi ser, om der lige er noget, der er muteret. Det tror jeg ikke, for jeg har lige tjekket for nylig. Nå, men så lad os lige bare høste de her cherries. By the way, man kan også godt bruge bone meal på de her cherry trees, og så får du faktisk en cherry instant. Men igen, der ville det være rart, hvis jeg havde en maskine, som der automatisk kunne gøre. Bare kunne bruge det på alle sammen. Sådan her kan jeg godt gøre, ikke? Men... Og så kan jeg jo fælde det nu, og så får jeg en masse cherries. Men selvfølgelig, det æder min bone meal. Meget endda. Derfor har jeg bare plantet helt vildt mange, så de bare automatisk af sig selv kan blive store, voksne træer. Vi skal have en masse proven frames. Og de koster en del. Vi skal have massevis i der sticks for at lave dem.
Ja, slet ikke den der upgrade, det glemte jeg bare aldrig om. Nå. Men det virker i hvert fald. Og ja, hvis jeg bare fandt sådan en maskine, ikke, så var vores problem med Liquid Force, det er jo faktisk næsten løst. Jeg ved bare ikke rigtig, hvordan vi skulle få fat i det. Jeg kommer også til en anden ting, det er, at vi har meget redstone tilbage. Jeg kan ikke huske, om der var en måde at lave det på. Jeg mener, der var et eller andet, man kunne gøre. Jeg tror, det var... ja, det er glowstone. Der kan du få 8 redstone, noget guld og helium ud af. Du kan også have netter og ragdust, og det får du sulfur, coal og redstone. Så hvis vi havde en del netherrack, så kunne vi bare lave en masse dust ud af det. Men vi får, man får godt nok ikke noget. Det tager lang tid, før det bliver til noget. Men netherrack er jo en af de her ting her, der bare er en spildt ting. Please sig, det der det virker. Åh, godt, det gør det. Men vi kan jo... Åh, hvad? Cobblestone? Hvordan laver man så netherrack dust? Polarizer, netherrack dust. What? 16 netherrack on gold nugget. Okay. Cobblestone. What the... What? Er alle ting, hvorfor cobblestone? Ud af det der. Nå. Nå, jeg siger, man ender med at skulle i netter engang og mine noget redstone, fordi vi får ikke rigtig noget for quarrying sådan rigtigt. Jeg kan bare lægge det her i, så den kan lave nogle flere gates. Den har jeg vel ind i. Åh, det tager lang tid! Hvad hvis der er Mercury? Ja, det tager også 100 år. Hvad med dig? Hvad med dig, Rock Crusher? Laver du noget nice med det? Ja, du giver netherrack dust, men det er så langsomt, så jeg kan... Det gider jeg ikke. Nå. Jeg tror, det... Hvorfor giver de cobblestone? Der står der, at det vil give det andet. Nå. Imens der er en anden ting, der ikke er så svært at få fat i, det er glowstone dust. Der skal vi bare have mine glowstone. Og var det ikke 16 i hver? Hvis jeg lægger 256 i, så får vi en del redstone. Og jeg har ikke brug for så meget glowstone igen. Sådan der. Og så får jeg lidt helium og sådan noget. Det bliver også meget fint. Okay, jamen de arbejder alle sammen nu. Så forsvandt det glowstone der. De er også i fuld gang. Og vi har fået 22 impregnated sticks. Vi skal virkelig bare have fat i nogle flere af de der. Jeg skal lige se en ting. Impregnated sticks. Hvor meget seed oil er det, vi bruger på hver? Ja, så for to cherries. Så vil jeg sige, at vi faktisk kun bruge en cherry per stick. Giv mig flere cherries, mand. Hvorfor er det så besværligt? Hvad er nogle af de her træer, der er muteret? Det ligner det ikke. Men du kan se, de er ikke engang tæt på moden endnu. De fleste af de træer der. I det mindste virker det her rigtig godt, men vi har 22 ice shards, så det ender faktisk med, at vi faktisk godt kan have nok crushed ice efterhånden. Hvis slet ikke engang, hvor meget der er nede i, men vi må da efterhånden have en del liggende i det her. 500 er der, og her er der
500. Huh. Wow, den er meget. Hvorfor har de det op så meget? 6.000? Wow. Og jeg som går og troede, at der ikke var særlig... det er for den, der deler dem op. Og den her, den deler ikke med noget. Jeg troede, at jeg ikke havde meget crushed ice. Nå, det var da utroligt, at jeg havde så meget af dem der. Så går det da rimelig godt med det. Vi skal have fat i noget redstone og sådan noget igen, fordi at... der har jeg næsten ikke noget af efterhånden. Og... igen, hvis jeg skal lave en kæmpe stor... Jeg vil egentlig gerne, rigtig gerne lave sådan en af de der... en af de her, man det hedder Liquid Plasma Generators. Og for at lave dem... der skal meget, meget, meget krom til. Jeg mener, er det ikke en reactor eller sådan noget? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det hedder en... i hvert fald Liquid... Det hedder i hvert fald helium et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var, den hed. Helium plasma i hvert fald. Det er en fusion. Fusion. Og vi kan se. Der skal sådan nogle ting her til. Og der skal bruge masser af advanced machine casing og sådan noget der. Bare se sådan som det her. Der er iridium plates. De der energy flow circuits. Så de er nogle rigtig, rigtig dyre nogle. Og jeg mener, de der machine casing, der skal vi bruge dem, der er advanced. Og de skal bruge kromplader. Så vi skal have rigtig meget krom for at kunne lave en. Men altså, det vil være det ultimative at opnå for os. Hvis vi laver sådan en der, så har vi virkelig fået lavet en stor ting. Fordi det er en forholdsvis stor maskine. Nu ved jeg så ikke engang, om den faktisk vil være effektiv, eller om det bare er sådan totalt spild af vores ressourcer. Men hey, det vil blive lidt sjovt at prøve at lave sådan en der. Sådan, det er virkelig en kæmpe stor en. Faktisk også en ting, der også vil være nice at lave, det var måske en matter fabricator. Jeg ved nemlig ikke, om man stadig kan lave iridium ud af... så iridium... jeg ved ikke, om vi kan lave... okay, vi kan lave det i en fusion reactor. Det er jo... fuck! Ja, man kan godt lave det ud af UU matter. Og UU matter koster helt vildt meget energi i Gregtech. Til gengæld vil vi kunne lave iridium ud af det. Det er måske en dum idé at prøve at finde ud af, hvad man... der var det. Okay, hvad er det så? Sonarium. Forstjems. Hvorfor vil jeg dog lave 8 forstjems? En enderpearl. Okay, vi kan lave... rubies vil faktisk være nice at lave til kronen. Eller nej, det vil det faktisk ikke. Det er alt for dyrt. Platindust. Redstone, det kan du lave en del ud af jo. Kunne være, at vi skulle faktisk få det op at køre på et tidspunkt her, fordi vi kan da få en del. Og det vil ikke blive lidt overpowered jo. Fordi... de fleste af jer husker nok, hvor overpowered det egentlig var i vores, eller i Ticket, fordi jeg havde så forfærdeligt meget UU matter, så lige meget hvad det var nærmest, jeg manglede, så lavede jeg bare lige det ud af UU matter, og så var det jo bare ligegyldigt, ikke? Hvad er det for en Skyberry? A little bit evil, slowly dive? Okay, det giver jump boost og sådan noget. Okay. Spændende not. Det jeg egentlig kom for primært var redstone til krom.
problemet er bare, nu finder vi altid noget som kobold hele tiden, ikke? Så, og det er jo også bare, så jeg kan lave en ny hammer engang. Ved du, altså engang, så skulle jeg lave en hammer, hvor hele hammerhovedet var krom, fordi de der plader der, der er lavet ud af stål, de sænker den lidt i fart. Åh, hvor dejligt med glowstone. Det giver jo også redstone. Men ja, der har vi lige næsten helt stak glowstone, eller redstone der. Eller vi har faktisk et stak, fordi man får det halv-halv. For hvis du lægger 60, eller hvis du lægger 65 glowstone i, så får vi 32 redstone. De der silly, dem så lidt, hvad skal prøve at smadre selv. Ah, okay, den, der var faktisk en, der gjorde det. Og så fik jeg en guldblok for det. Jeg burde sætte en quarry op i nether, faktisk. Jeg ved ikke engang, hvordan min, om min quarry snart er færdig. Ja, men jeg ville få en ren del ud af det. Redstone. Genialt. Geni. Det der var lige over en stak redstone der. Hvordan? Åh, jeg landede soul sand. Det der var bare heldigt. Jeg kom til at ramme den forkerte. Jeg ville sætte hover mode af. Så kan man til at ramme den, som der slår jetpacken fra. Jeg er vist rimelig heldig i dag. Men jeg kunne nemt lige være faldet ned og sagt splat. Men det skulle jeg ikke i dag. Skal lige se igen. Hvorfor finder vi altid sådan en emerald og sådan noget hernede? Hvorfor kunne det ikke være hvorfor kunne det ikke være safir, eller ikke safir? Jo, ruby hedder det. Safir, man kan ikke bruge sådan noget, eller de giver aluminium. Sådan ikke. Er det er jo ligegyldige ting. Jeg ved slet ikke engang, hvad vi kan bruge aluminium til rigtigt. Altså, man kan bruge det til railcraft, ved jeg. Men jeg fik ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge railcraft til igen. Jeg har aldrig nogensinde været særlig meget sådan total nørd, når det gælder minecarts og sådan noget der. Jeg synes, de var nice nok, men jeg synes altid bare, at de er mere besværlige end brugbare. Mest på grund af det der med, at du bliver nødt til at bruge de der booster tracks og sådan noget der. Så kører de for hurtigt, så kører de af skinnerne og sådan noget der. Sådan lidt. Så er der så meget arbejde med at få dem til at virke ordentligt. Oh yes. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne lige se for mig, at min jetpack gik ud der, og så jeg bare faldt ned i lavaen og bare sagde, pssst, jeg ville blive så skuffet, hvis det skete. Jeg har bare lige mistet alle de ting, jeg har nu. Hold da op. Det værste, det vil ikke være første gang, det er sket jo. Har jeg ligesom døde herinde før, hvor jeg nærmest mistede alt, hvad jeg havde, for jeg kunne simpelthen bare ikke komme tilbage og få fat i det. Der. I ved jo godt, hvad det der er. Ferocious Ore giver platin. Og platin bliver til iridium. Så det skal vi lige, det skal vi i hvert fald lige have. Så, lidt smule det. Der er lidt pig iron. Og nej, ikke pig iron, som I ved, men som i gris. Men ikke rigtig, hvorfor det hedder grisehjern, det sådan lidt. Jamen, det er fordi, at i nether, der er alle grisene meget vilde med jern, så derfor opkaldte man stål efter dem. Fordi de er hårde, ligesom de er. Ho.
Okay, hvad har vi så der? Der har vi endnu et bær. Hvad gør den så? Et blightberry. Oh. Regeneration og poison? Det er da to ting, der ikke hænger særlig godt sammen. Så den er giftig, men den gør, at man får liv. Okay. Altså, det kunne selvfølgelig være meget fedt, hvis du havde lavet sådan, så der var en chance for, at den gav mere liv, end den tager. Men også en chance for, at den tager mere liv, end du får. Det kunne være meget fedt. Så er det sådan et gamble, ved det ikke? Så vil det også rigtig passe ind i nettertemaet, det der med, at ting herinde er lidt onde. Og sådan, at de er lidt en lille smule dystre. Nå ja, de giver også redstone, dem der er det helt glemt. Men det er ikke ret meget. Bum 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 bum. Jeg har det der. Jeg synes ellers, jeg har været lige her før, har jeg ikke? Eller så er det bare fordi, at alt i netter bare ligner sig selv, ikke? Det er bare ligesom, at ja. At det hele bare rødt over det hele, så ligner det hele bare hinanden. Kan vi lige tage der glowstone her? Dejligt. Bum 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 bum. Så frostgemsene gør jo ikke noget, vi lige har. Jeg synes, det er svært at finde redstone efterhånden. Nu ved jeg godt, du siger det, så finder jeg det instant, men jeg synes normalt, jeg ellers plejer at finde massevis af redstone herinde, men det kan så også bare være, at jeg har brug for night vision herinde. Det kunne være, det hjælp, hvis nu jeg havde det. Fordi det er lidt svært at se noget herinde. Her har vi lidt. Åh, en lille smule guld, det kan vi også lige tage. Oh, no, don't explode. Jeg synes ikke rigtig, det går så godt med at finde redstone herinde. Jeg synes ikke, vi finder en skid rigtig. Vi har fundet mere glowstone, end vi har fundet redstone. Ja, okay, og godt nok, så kan vi lave glowstone om, men jeg kunne se, hvor lang tid det tog. Jeg tror, det var 1250 sekunder. Ja, vi snakker faktisk næsten et kvarter. Faktisk mere, jeg tror 20 minutter eller sådan noget, for at lave glowstone om til redstone. Det er åndssvagt lang tid, jo. Diamond! Jeg har godt nok fundet mange af de der andre ellers. Til platin. Det er ren platin, det der. Det giver iridium. Au. Igen. Det er meget mega besværligt, ikke? Hvorfor skal alt også, hvorfor skal netherrack også være rødt? Hvis nu netherrack ikke var rødt, så kunne jeg så nemt spotte
redstone og spotte rubies. Jeg har garanteret rubies over det hele, jeg overser hele tiden, fordi de har den der forkerte farve der i forhold til resten. Og de bare sidder sådan og kamuflerer sig ind i netter. Men sådan noget som de her diamonds, det er mega nemt at se jo, fordi de jo skriger jo frem sådan, hello, jeg har en forkert farve. Men de dumme glowstone der, de forklæder sig. De er sådan, nej, det er sgu ikke mig, så ham der Robin der, nej, vi forklæder os, gør vi. Så kan han lære det. Nå, der er redstone. Se, det er ikke nok med, at de forklærer sig. De gemmer sig også for mig. Ved du hvad? Vi sætter en quarry op her. Vi får sat en quarry op. Det skal nok speed ting lidt op. Jeg begynder også at have en full inventory anyway. Så much glowstone. Åh, det er meget egentlig. Det var ikke så lidt, jeg har fundet. Godt. Hvilken vej er det nu for at komme tilbage igen nu? Nu synes jeg nemlig, vi har fundet rigeligt. Tager vi lige de sidste, de her forged gems og sådan noget der. Det. De er jo også dejligt brugbare. Oh yes, masser af glowstone. Godt. Ja, så smutter vi tilbage nu. Det har jeg ved godt, jeg har sagt et par gange, men nu gør vi det rent faktisk. Hvilken vej er det nu igen? Ja, jeg ved godt, jeg siger det, men vi skal have det her. Der er platin dust i. Der er platin ore. Minecraft, why won't you let me go? Det er lidt så typisk sådan her. Nu går jeg op, og så kommer alt de nice ting, jeg har gået og ledt efter, ikke? Se, nu er der også redstone og sådan noget der. Det er sådan, like, nej, du går ikke, Robin. Det, vi ejer dig. Nætter ejer dig. Ja, det er jo også helvede, så teknisk set, så skal det jo også sådan friste en med ting, er det ikke noget med det? Hvad var det? En yellow garnet? Jeg ved ikke, om jeg kan få noget ud af det, men det var da også nice nok fund, tror jeg, for jeg mener, der er en del ressourcer i dem. Altså, de består af rimelig mange forskellige ting, de der Yellow Garnet, jo, så måske er de et ret godt fund. Okay, det er derovre, vi skal for at komme hjem. Så lad os lige prøve at smadre det her. Og vi får masser af zink ud af det der. Redstone. Gimme. Ja, der var meget. Redstone. Gimme. Og her har vi også lidt. Og sådan en der. Nu er vi, altså, jeg er på, det er på vejen hjem, så jeg prøver at køre.
Hvorfor skal det være det der jord der? Mega træls, man ikke kan slå igennem det. Men du skovler ikke, sådan, ikke lige så hurtigt. Jeg håber snart, jeg er igennem. Oh my god, det kommer til at tage 100 år at komme igennem det her. Nu gør det ikke. Det var noget omvej, jeg tager mig, tror jeg. Jo, ja, okay, jeg er ret højt op, faktisk. Det er nok bedre, hvis jeg graver mig nedad, så. Jeg finder godt nok om meget her. Ej, come on, giv mig nu bare, lad mig nu bare komme tilbage, ikke? Jeg tror næsten, jeg er fremme nu. Hej! Ruby, det er sgu da ikke underligt, jeg aldrig ser det. Det er jo mega svært at se. Den farve der, det er jo bare camouflage, mand. Okay, jeg synes rigtig, vi kommer særlig meget tættere på tilbage i vejen. Jeg burde så meget bare have tænkt bare like skørt, og så bare teleporteret i stedet for. Masser af pyrite og sådan noget der, jeg kan altid trække jern og sådan noget ud af det. Det er okay. Tag det med. Ej, men come on, hvor er det besværligt at komme tilbage den her vej. Okay, screw this. Jeg skulle have gjort det her noget før, men gør sådan her. Jeg kan godt lide, at det ikke engang er min IP-adresse, det der står der. Det er ikke engang tæt på. Altså, godt nok viser den din lokale IP, men det er ikke min lokale IP. Min lokale IP er ikke det. Hold da op, så er det lige ret ind i. Fordi vores IP-range på vores router er ikke noget med 64. Men i det hele taget er ligegyldigt, det er en fucking lokal IP. Så man kan ikke engang bruge det til noget, medmindre du sidder fysisk på min... på hjemme med mig, så kan du ikke bruge til noget. Oh nej, no signal. Har den et alt strøm, imens jeg var væk? Grovæder, mand. Hvorfor bruger jeg den der, når jeg bare gør det her? Jeg ville ønske, der var en eller anden måde, jeg kunne tømme det mere hurtigere på, udover at smide resten ud over kanten. Det virker jo ikke engang, det der jo. Det lander jo bare ned i dem igen. Polygon, skal jeg den igen? Den skal jeg i hvert fald ikke. Den skal jeg i hvert fald ikke derned. Godt, så kan vi tage noget af alle de der ores, vi har fået lige at få lavet dem færdige. Redstone oven, den skal bare så meget hernede i, så vi kan få... Eller vent, hvad giver bedst?
Hvad giver bedst, når det gælder redstone ore? Skal vi lige se her. Vi kan få to normale redstone ore selvfølgelig. Den giver 10 en polarizer. What, kun 10? Jeg får da meget mere end det. 24. Og en grinder kan jeg få 15. Hvad kan jeg få for normal redstone ore? Hvis nu jeg kunne få 15 hver, så kunne jeg jo lave dem, smelte dem, og så få en masse... Så kunne jeg få 30 for hver, i stedet for kun 24. Please sige, det virker. Okay, det er 10 for hver. Okay, så er det ikke det værd. Jeg mener nemlig, at jeg får 24, hvis jeg bruger den her. Kun 10? You serious? Kun 10? Nå, jamen, så er det afgjort. Værsgo. Jeg troede, man fik meget mere, men det gør man så åbenbart ikke. Det skal også åbenbart være den, der hedder en macerator. Og dem har vi ikke nogen af. Nå. 30? Jeg tror ellers, det var, da vi godt kunne det. Det var åbenbart, ikke? Nå, se, så har vi bare en masse redstone over i stedet for... Den giver også 10, gør den, ikke? Jo, fordoblede vi det alligevel. You can cheat me game. Jeg har fået masser af bauxit. Det vil jeg også gerne lige have lagt i mine maceretas. Nu går det rigtig stærkt der, og vi har fået 48 af dem. Det går også godt der. Lad os se, om der er sket noget herover. Ja, de begynder at være klar alle sammen nu. Så den der har fået frugter nu. Så det er begyndt at blive vokset færdigt. Jeg har også en sapling der. En wild cherry. Hvem er dig? Nå, helt cherry. Jo, jeg havde lige håbet på, at jeg fik en walnut. Men jeg fandt også ud af, hvorfor walnutten ikke gad at vokse. Det er fordi valnødtræer, der, de skal være i, I ved det der, når man, for eksempel jungletræer, dem kan man få til at vokse sådan, så de er 2x2, sådan der er 4 saplings i alt, så vokser de så enormt store. Det er det, man skal gøre med valnødtræerne. Det kan selvfølgelig godt være en fordel, det kan være, at jeg får nogle enorme valnødtræer af det. Så kan jeg gå sådan og plukke lidt hister her, når det er sådan færdigt. Det værste, jeg skal være helt sikker, fordi du får ikke en chance 2, hvis nu du plukker den, når den så ikke er klar, så får du bare ikke noget. Hvad med den der? Den har alle det der. Jeg tror, det er fordi, den er muteret til, at den også er æbler eller sådan noget. Så. What the fuck, der står bare blomster lige foran vores indgang. Hvorfor? Sticks. Bum. Nå, vi har fået masser af redstone nu på grund af det der. Det var da dejligt. Og jeg fik jo også ruby ore og platin ore. Og en masse... Ferocious ores. Gold, copper, pig iron. De skal bare direkte i maceratoren. Det skal diamond ore også, vist. Green sapphire. Der mener jeg, at de skal her i først, for der er ikke nogen andre, der kan bruge det. De her, de skal bare her i direkte. Så platiner, de skal ned og blive ned i den her maskine herover sammen med noget... Sammen med en lille bitte smule af mercury. Skal vi se, får vi ikke noget mega godt nu? Jo, platin over. Så. Ja, 2 iridium nuggets. Yes. Og 6
platin. Wow. Altså, det vil sige 8 iridium nuggets for én enkel. Oh yeah. Tænk også lige på de der yellow garnet. Dem har jeg godt nok mange af. Hvad? Jeg havde lidt tryk på den der nogle gange, men jeg har ikke en, der ikke er som... Jo, der er lidt krom i, faktisk. Kan jeg se, der står CR der. Så... Ah, selvfølgelig skal jeg lade sådan det dust først. Så jeg spildt et højre klik på det, det der med, når man skal se, hvordan man laver noget. Sådan, det tager lang tid, den her mod. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg tror, det er på grund af... at Tinkers Construct ting eller sådan noget, men i den nye VDB-station, der er der ikke nogen problemer med den nemlig. Der er uvarurite dust. Kan vi få ud af 16 af dem? Men der står CR på, så vi burde kunne få krom ud af det der uvarurite. Men de der garnets er ikke så svært at få igen. Den kan vi nemt få skaffe. Okay, så 20 er det. Det er jo næsten snyd igen. Det er bare åndssvagt meget. Er der ikke andre gode kilder til det her? Ruby dust og Uvaru dust. Det er de eneste to kilder, der er. Det er jo... Hvorfor skal de være så besværligt? Godt. Har den tilfældigvis fundet nogle rubies? Okay, jeg har da ellers mange ruby dust, faktisk. Hey! Kan jeg så ikke? Jeg har jo fortune. Hvor mange fik jeg? 11? Yes! Amazing! Det havde jeg sgu glemt alle om, jeg havde det. Lad os bare sætte et ekstra sæt redstone i. Men folkens, vi er desværre efterhånden ved at være nået til det tidspunkt på dagen, hvor jeg skal til at sige rigtig mange tak for at se med i denne episode af Feed the Beast med Robin Kaja. Så ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med, folkens. Og ja, see ya.